Goddag og velkommen til Samfundsfag B. Vi vil snakke lidt om de radikale Venstre og DF, og vi vil prøve at sætte dem ind i nogle forskellige modeller. Vi vil starte med Minerva-modellen. Minerva-modellen er en model, som bruges til at placere partierne ud for nogle politiske holdninger. Og man kan se, at Minerva-modellen er delt ind i 4 grupper. Der er den moderne, den idealistiske, traditionelle og den pragmatiske. Hvis vi skal placere DF, Dansk Folkeparti, i Minerva-modellen, vil de ligge helt nede i det traditionelle. Og det vil de, fordi de går rigtig meget ind for familien, og at vi har nationalisme og de gode gamle danske rødder og værdier. Hvorimod hvis vi tager radikale Venstre, ligger de op i den helt anden, op i det moderne, fordi de går ind for individualitet og globalisering og politisk miljøbekæmpelse og andre ting. Vi går over til en anden model. Fordelingspolitik vs værdipolitik. Hvis vi ser på den lodrette akse, har vi værdipolitik, og på den vandrette akse har vi fordelingspolitik. Fordelingspolitik, det handler om, hvordan midlerne i samfundet skal fordeles. Altså hvor høje skatter og hvor stor den offentlige sektor skal være. Hvis man kigger på skalaen, kan man se, at partier som Socialdemokraterne og Venstre ligger forholdsvis tæt på den vandrette akse, altså fordelingspolitikken. Det er, at de lægger rigtig meget vægt på fordelingspolitikken, hvorimod partier som Enhedslisten og Dansk Folkeparti og Radikale, de lægger lige så stor vægt i hvert fald på værdipolitikken. Og værdipolitikken, det handler om lidt mere mindre sager, hvor ikke så meget om, hvordan midlerne i samfundet skal fordeles, men mere om sådan noget, for eksempel indvandrerpolitik eller miljøpolitik, abort og ligestilling og sådan noget. Mere små, konkrete sager. Hvis vi prøver at tage udgangspunkt i indvandrerpolitikken, og så kigger på radikale Venstres holdning til indvandrerpolitikken og DF's holdning til indvandrerpolitikken. De går begge to meget ind for debat om indvandrerpolitik, men deres holdning er bare totalt helt forskellig fra hinanden. DF, de går som sagt ind for de gode gamle danske traditioner og mener, at et multikulturelt samfund vil skade Danmark. Og de mener, at vi skal have en meget stram indvandrerpolitik. Hvorimod de radikale Venstre er meget positiv over for et multikulturelt samfund, og de går det hele taget ind for en stor globalisering. DF og radikale Venstre har rigtig mange mærkesager inden for værdipolitikken, men de er bare fuldstændig uenige i hinandens mærkesager, som jeg sagde lige før. Værdipolitik er sådan set lidt et nyere begreb, fordi før i tiden, der var det overhovedet ikke nødvendigt, fordi der stemte man sådan set bare efter, hvilken klasse man tilhørte. Det hedder class voting. Hvor hvis man var arbejder, så stemte man Socialdemokraterne, og hvis man var landmand, så stemte man Venstre.
Men i dag der stemmer man meget mere efter, hvilke politiske mærkesager og holdninger man har som person. Det kaldes issue voting. Så hvis man er meget moderne menneske og går ind for et multikulturelt samfund og lægger stor vægt på globalisering, og vi skal være en del af den store internationale og globale verden, så vil man ofte stemme radikale venstre. Disse vælgere bor ofte i større byer og har ofte en universitetsuddannelse eller en længerevarig uddannelse. Men hvis man derimod går ind for de gode gamle danske værdier og ikke ønsker så ekstrem omfattende globalisering og internationalisering, skal man stemme på DF. Og hvis man lægger stor vægt på de gode gamle danske værdier og mener, man skal have en stram indvandrerpolitik for eksempel. Ja. Det var det, vi lige havde om Dansk Folkeparti og Radikale Venstre.